Vi er tilbage i Danmarks billigste hus. Dengang der kunne man købe det her hus for 149.000 kroner, og man fik endda en campingvogn med. Desværre så blev campingvognen stjålet, og dem, der købte huset, gik lidt i gang, men gjorde det aldrig rigtig færdigt. Så de spurgte mig og Sharon, om vi ville overtage det her i sommer. Og så tænkte vi, det kan vi da godt, men så begyndte alt det her retssag halløj med en Mio, og så røg alle vores penge, røg jo lige pludselig, og tid røg over i det, i stedet for ejendomsinvestering, så der nogen siger, Palle, hvorfor har du ikke fået flere huse i år? Jamen det, så derfor, kan man sige. Men nu er vi tilbage i huset, og vi havde faktisk en lejer til det. Jeg hedder Palle forresten, min kone hedder Sharon, og vi investerer i ejendom, og så bliver ejendomsinvestering, så husk at give videoen en like, subscribe til kanalen. Og i sommer, der var det jo sådan, at lige pludselig så var der en, der ringede. Telefonen ringede. Hej Palle. Jeg har en, der lige mangler et sted at bo i 3 dage. Okay, tænkte jeg så. Han gav jo så bo i vores Airbnb, og det gjorde han jo så i 3 dage. Og så var det, at han manglede et sted at bo. Og så tænkte jeg, okay, jamen hvis vi nu kiggede på det sådan strengt set med økonomien her, så ville vi godt dengang måske kunne gøre det her hus klar på en 2-3 måneder. Så jeg tog ham med herover, og så sagde jeg, prøv at se her, hvordan det ser ud i dag. Og der var også det her smukke, man har lavet med væggene med skum, og når man kom herind, jamen, så havde man det her lækre vandskade op i loftet, og væggene buler ud, og der er cellotex-plader i, og når man kommer herind, jamen, så har vi vandskade i hele køkkenet, og når vi kommer ud i køkkenet, jamen, så er der faktisk ikke noget køkken. For det er blevet pillet ned. Vi har lidt ventilation, fordi der er hul i væggen udenfor. Når man kommer herind, så det her, det så huset har sådan en indbygget kattebakke lige nu. Så det vil sige, at hvis man har en kat, jamen, så har man kattebakken her, så man behøver sikkert, man kan faktisk spare som lejer en del penge på at gå ned og investere i en kattebakke, fordi det er der simpelthen her i gangen. Toilet og bad, det er her. Det er lidt skævt. Det er den type, når jeg har været ude og hjælpe andre og ligesom rådgive i forhold til det her med isolering, jamen, så det er en af de her gode badeværelser, der er uisoleret, så det er faktisk næsten umuligt at varme det her badeværelse op. Hvilket er jo fantastisk, fordi så er der jo ikke anden mulighed for end at slukke for varmen, og så når folk går i bad, så kommer der svamp over det hele, som vi også kan se, ligesom i det her æstetiske udtryk, der er herinde, der er lidt svamp. En af fordelene også for lejeren her, det er jo, kan man se med toilettet, når de flytter ind, og det ser sådan her ud, når de flytter ind, jamen så har man allerede den sorte kant, så det vil sige, når de flytter ud, så skal de muligvis ikke gøre toilettet så rent bagefter. Anyways, jeg havde ham med herude, og så tænkte han, Palle, det her, det er jo bare fantastisk, kan jeg flytte ind i morgen? Hvad? Jamen, han ville gerne flytte ind med i morgen, og han kunne få penge af kommunen til at betale depositum og det var fint, og det her, det kunne han sagtens arbejde med. Og så sagde jeg, nej, det tror jeg ikke, du skal regne med. Og så var det, at tingene ligesom eskalerede lidt derfra. Det var jo så, at ude i vores andet hus, hvor han så boede med det her Airbnb, så lige pludselig så var der pølser eller lort ude i gangen. Altså ude i gangen. Også ude i haven. Først så troede vi, det var nogle hunde, men så fandt vi ud af, at hundene havde ikke været der. Så hvordan de der pølser, eller lorte, de kom der. Jeg har lige et par klip, hvor man kan se, hvor de var henne. Men hvor de kom fra, det er stadigvæk lidt et mysterium. Men der var også noget, da vi skulle gøre sengen ren bagefter, var der også det her afføring i sengen. Og der kan man sige, at nogle gange skal man også ligesom, man kan godt få nogle lejere, der gerne vil flytte ind i noget, hvor man tænker, ah, det er måske ikke så godt det her. Og der skal jo være styr på forholdene, så sådan noget skal man ikke gøre. Men det vil bare lige dele historien med, at nogle gange kan man godt blive lidt
ivrig som udlejer tænker, hold da kæft, mand, jeg kan da få nogle penge her. Og Einstein, han siger jo, imagination, ikke? It's more important than knowledge, ikke? Så fantasi er mere vigtigt end den viden, man har, siger han, ikke? Men det betyder ikke, at fordi der er en eller anden, der har fantasi nok til at bo her, at man så ligesom skal sige, ah, det kan godt være, at han har fantasi nok til det, men min viden siger mig, at det nok er et dårligt match. Så nok om lortehistorie for den her video. Det, der jo er interessant med sådan et hus her, det er jo, at vi har badeværelset herude, vi har det manglende køkken her, og så har vi ligesom en stue her, og vi har en stue her, og så ovenpå har vi to sammenbyggede værelser. Så når man kigger på, hvem der skulle bo i det her hus, jamen så har man jo, kan man sige, flere valgmuligheder. Så vi har børnefamilien herovre, som kan løbe rundt ude i haven. Der er faktisk en ret stor have, stor grund hernede bagved. Men man kan sige, børnefamilien, der er ikke rigtig nogen værelser til de her børn. Så dem kan vi sige, de skal nok ikke bo her. Så har vi det forelskede ældre ægtepar, med mindre de er senile, så vil de nok heller ikke rigtig bo her. Så har vi ham herovre i kjolen, eller kattedamen. De vil være meget gode bud på mennesker, der gerne vil bo i det her uisolerede hus. Det er jo egentlig fantastisk. Så det vil jeg bare lige dele lidt den her historie med os. Man skal lige tænke sig om, inden man ligesom går ind i husene. Vi ser, hvor flot huset det så ud, dengang vi var her første gang. Så er der et link til en video heroppe med første gang, vi var herude og gå rundt i huset, hvor man virkelig kan se, hvor smukt det var dengang i forhold til her et par år senere.